Og det var altså den 11. maj, at OB blev danske mester netop her på Harpo Arena i Slagelse. Det var en festdag, selvom kampen i sig selv ikke var noget at skrive hjem om. Og i det hele taget havde OB det vanskeligt med FC Vestsjælland i sidste sæson. På skærboldførende. Christiansen hjælper til. Nyman overtager den, og så har de altså igen muligheden her for at komme over kanterne. Dalhinde ligger derinde som den eneste. Også Anders Due! Og så bliver det en lidt akavet afslutning. Rochester lægger den af til Jan Christiansen. Anders Due rykker på kanten, og der kan der måske nu komme noget fornuftigt til Festersen! Det er en god bevægelse, ja. Lige præcis. Den stikker også ud. Her kommer Søren Frederiksen. Ind i feltet. Og chip ind. Anders K. Jakobsens hovedstød er vel realiteten den første afslutning, vi har fået fra OB'en. Uha, Helenius, der har lidt held med den der. Og en glimrende aflevering. God aflevering. Og så er det Anders K. Jakobsen, og den ryger direkte op på lystavlen. Hold da op. Ellers en glimrende aflevering, Helenius, han får lagt frem af banen her. Det er den bedste aktion for ham i dag, synes jeg, Helenius. Dels så får han erobret bolden ved at netop at lave det genpres, som han savnede lidt. Der får han fat i bolden. Så kigger han op og ser simpelthen det rum, der er inde bag ved Boska. Det var ikke det store tilskuerpres der. Nej, det kan man ikke sige. Helenius. Nedarbejder defensivt. Slipper han ikke så heldig far. Ingenting, siger Peter Rasmussen. Han har klokkeklar i sit kropsbrug omkring den der. Det er klodset, det der foregår i OB-forsvaret lige nu. Og lidt klodset forsvarsspil. Ja, lad os lige se den en gang. Altså, straffespark eller ikke straffespark. Får han foden? Ja. Ja, han rammer ham på hans venstre ben. Det er Jonas Thompson, der kommer tæt på. Helenius der. Og se, der rammer han ham på lægen. Ja, det er jo straffespark, Peter Rasmussen. Han er meget klar i sit kropsprog efterfølgende, som jeg også fik nævnt. Det er afvist det lige med det samme. Chip ind til Anders K. Og han forsøger at ramme den fjerneste ind af målet. Festersen får den med sig. Ligger ind til skud. Kommer der! Og så ledes. Får de bragt sig i spidsen, FC Vestsjælland. Festersen. Og han giver honnør, og han bliver hyldet. Rasmus Festersen. Ja, vi talte lidt om det i første halvleg. Kort inde på det. Et godt balancepunkt, gode vendinger, drible stærk og også lidt finurlig i sit spil. Og det viser han her. God balance, lavt tyngdepunkt og får sat Kenny Emil Petersen. Accelererer efter sin dribling, der gør ham helt fri. Og vi har set ham lave den her slags mål før. Der tager den til sig først med brystkassen, og så vender han med sit venstre ben lynhurtigt højre fod på. Alene med Rasmus Tillander, og så sparker han på et tidspunkt, hvor... Ja, man kan måske godt fornemme, at der bliver plads til ham, og ikke taklet på ham, eller på bolden. Og udstiller lidt, både er Wirtz der ved ind at takle. Der får han vendt på Kenneth Emil Petersen. Og så til Landa. Så kan måske gå direkte på en takling. Ej, der er flere momenter i den scoring, der er interessant, men fjerde sæsonmål, og hun hører fra skipper Festersen her. Peter Nyman her. Vi har passeret de tre minutter, der er lagt til. Og det bliver heller ikke til mere, men til gengæld tre point til fødselaren her, Michael Hansen og Ken Nielsen, der må påtage sig det første nederlag i over et halvt år for OB'erne.